bloggen. Undskyld for lidt forsinkelse, eller ikke rigtig nogen opdateringer. Vi er i køen nu. Alle vores skøjl der. Vi har sat pavilloner op sådan på halvt, og de andre har lige spillet noget ølbowling, og på Mac'en vi er de eneste lige nu, fordi ja, det er pisse fedt. Mega orange stemning herude. Jeg elsker det. Jeg er forelsket ved første blik. Er du forelsket ved første blik? Mega forelsket ved første blik. Hvad drikker du, Jacob? Har du selv valgt? Hej bloggen! Bloggen! Det regner! Det regner fucking! Bloggen. Hvad er status indtil nu? Der er nogen, der har det sygeste anlæg. Vi er gået døde selv. Personligt. Klokken er lidt i 2, tror vi. Lige nu er mit GoPro-udstyr væk, så måske bliver det den sidste video. Jeg ved det ikke. Men fortsætter selvfølgelig. Ja, måske. Men slukker. Drenge, er der piger, er der noget, vi siger til vloggen? Hej vloggen. Hej Jacob. Jeg synes også bare en kartoffel. Er du klar, Jacob? Nej, men ja. Det er stil. Prøv at lave kælderne. Ses bloggen. Hej blog. 2 timer senere. Sidst, tror vi. Jamen, jeg har det derpå til maven. Så løber jeg med det på maven. Ah! Ja. Der er nogen, der ikke har været nede og sove. Vi har 2 timer på tøj. Hvor jeg har ikke lige noget. Vi omkring 10-12 timer til vi skal løbe. En stabil 10-12 timer til vi skal løbe. Så nå, vi skal over til Per Vandcam nu. Over til Vandcam. Hvorfor? Det er vagt, der er kraft med. 27. Jeg tror ikke, de kan holde det næste batteri til 3 dage, eller hvad det er. Nej. Nå, hej vlog. Vi har valgt at stille os op i 2 mindre camps, fordi vi tænker at spille på flere heste, så må man større sandsynlighed for at vinde, altså. Ja, også det. Så vi satser på, at også det er der er kurterne, der skal løbe med alle tingene. Shoutout til Forborgs leverpostej. Vi satser på, at vi kommer rimelig tæt presset op i køen til. Ja. Lidt fitness, og så er der Red Hot. Ja, det er sikkert faktisk dommer, og der er bare dommer. Han er langt bagud. Så, ses vlog. Nå, hej bloggen. Jeg følte sgu lige lidt for at tale lidt, fordi jeg har en lille tilståelse. Lidt jeg skal ud med, før vi faktisk nærmer os den rigtige festival. Fordi
Klokken er blevet 7 om morgenen. Kvart i 7 om morgenen for at være helt præcis. Og mig og Jakob, vi er pinligt som det nu end er i det offentlige område, som venteområde der. Der vi skulle blive enige om, det er tid til at være morgenvågner. Så vi er begge to, vi er først officielt vågne nu. Vi har vandret rundt siden klokken 4 i nat, tidlig morgen, hvis man så vil sige. Men vi er vågne nu. Jeg synes bare vente fucking. Hvor mange timer er, gutter, hvor mange timer er der fra 7 til 4? 9 timer. Ja, det de sagde. Det er altså lang tid, jeg skal have morgenvågner på. Er det nu? Jeg skal lige se en status. Hvor finder du dig selv? Vi skal også huske, at batteri til løbehjul ned, så det er altså billigt. Vi er nået 1 time igennem første kø til køen. Der er ikke nogen, der gider over at hente deres lange bukser. Men fra Dagelsen, hvor jeg lokset. Jeg så bare lige det blå mærke, jeg fik fra paintball. Wow! Har jeg sikkert så fint det der? Jo, det er også dejligt. Hold kæft, han flasher. Opdag. Nu skal vi spare på strømmen, så vi også har noget til løbeturen. Lav nu afsnittet her. Hej vloggen. Jeg bedt om at rykke tættere sammen, og det er meget tæt. Ikke kommet sønderligt længere tættere på selve køen. Der er heller ikke i med os i dag. Nej, det regner lidt. Det regner lidt meget. Og der dråber. Dahl han er sådan lidt selvmordstræt. Roman han er også lidt selvmordstræt. De her gutter har det lidt dejligt, fordi det er en pavillon. Så har jeg mødt en masse nye mennesker. De havde en præsending. Det er skide hyggeligt. Det tager vi. Hvad? Hvilken plads det går i? G50. Ui, så er det jo naboer. Ja, Vi har fundet vores naboer. Så det er altid noget, vi går efter. G50. Vi ses. Ikke 6 timer endnu. Så er vi der. Ej, det var selvfølgelig jo. Vi er inde nu. Okay. Så går det hurtigt, så går det stærkt. Så går det hurtigt. Pas på benene, pas på benene. Træk til højre! Træk til højre! Nej. Den bliver jo presset. Okay. It's so silent. Det er bare nu. Det er ind her. Jamen, stå sidder fast i det her. Stå hejs. Kom, så rykker vi. Kraftedeme. Ja! Nedad her!
fanden er det? Der er fucking over. Det bliver presset. Ja. Ja. Fuck mig. Ja. Skide godt, mand. Roskilde! Det nu kunne man bare til højre. Og så bare smide på sætningen i midten. Det bliver presset. Fuck gør vi? Okay, derovre. Ah, fucking lort. Her! Ah, der er en vagt, de har lagt her. Har ikke plads til folk skidt. Her, nej. Der er toiletterne. Det blå er dem. Det her. Derovre, derovre. I orden. Jeg har det med. Jeg ved ikke, hvad vi gør. Tag til dig. Det bliver det her. Ja.
Kom sgu, vi skal lige have smidt helt ud, så vi også har det yderste her. Gutter, vi har herhen til, okay? Amerika for helvede, altså. Hej vloggen. Længe siden. Alt går godt. Vi er ved at hente sang på. Lad os blokke! Det hele kører! Lad os blokke! Det hele kører! Soundboxen er ny! Abaya på læs! De bliver for... Det er fantastisk! Og det vejret er godt! Lad os blokke! Lad os blokke! Fuck, du får meget sol i ansigtet. Ja! Også i nakken, altså. Det er bare rødt. Nej, nakken den er... Nå, det gør fucking noget. Au! Nej, det var helt rød bagved. Ja, ja. Og jeg Ja, det er god, den der. Jeg har også bare cykelarm. Skal du være den første til at trække en helt fyldt op? Hvad så? Jeg ved ikke rigtigt, hvad der sker. Er det hende, der har givet alle mine penge til Muskelsvindsfonden? Jeg vil gerne være venner, det er okay. Hej vloggen. Okay, Goofy. Ja, første update i dag. Vi er på arbejde, eller lige nu er vi så på pause. Nej, de var jo også fra. Så det er jo pisse godt. Vi er fri halv 12 i nat. Så skal vi ud og dak. Når man også kan høre på det hele, så er vi ude og dak i går. Rimelig intens shout-out til H for at holde nogle syge fester. Ja. Så vi ses derude. Hej vlog. Så drik de kultjekker. Så drik de kultjekker. Så drik de kultjekker. I gang med at få gode naboer. De elsker os. Bare for lige at se dem. Jeg skal hen og høre Slayer. Spiller også Bronson, og så ser vi Slayer. Velkommen til Roskilde. Ja.
der ikke mere? Nej, det er der ikke. David boy. Næste gang, synes jeg. Jeg kunne se det, man kunne ikke se det. Det var dumt. Jeg kan bare... Hans himmelvendte øjne, man. Ej, hvor er det dårligt, mand. Jeg har filmet en lille video. Han har fået lidt for meget bad. Hvor er det også idioti, at han gør det. Hey, ja. Luk lige røven, ikke? Ej, min fyre. Okay. Ja, de fucking svin. Jeg kan ikke lade mig gøre sådan noget her. Idiot, mand. Okay, det gør. Ina, er det okay? Jeg står brækt til alles idiot, mand. Så altså gå ind i mit telt, og du har Hallo, gutter. Ind i Cecilie stiller alle sammen. Har du stået Hvad siger han? Nej, jeg har ikke noget. Så jeg er det telt, jeg ved det ikke. Ja, Så er det fedt.
Den har lagt sig ned.